sammen, og velkommen til den her video. Vi har skrevet på Instagram, om de vil skrive nogle spørgsmål til os. Det her det bliver sådan Ask Me, så Ja. folk har skrevet nogle spørgsmål til os. Og så skal vi så svare på dem. Det gør den her video så bare ud på. Vi vil bare gå i gang. Det første spørgsmål. Okay, første spørgsmål er: hvad er det værste, I kan få at drikke? Det værste, man kan få at drikke for mig, det er nok rødvin. Jeg har faktisk prøvet at smage rødvin en gang før. Og det var sådan, da jeg tog min fars glas og drak af det, så jeg ikke måtte. Og det smagte virkelig klamt. Okay, altså det værste, at jeg kan få at drikke, det er kaffe. Er det værste, man kan få at drikke sådan noget sort kaffe? Jeg ved ikke, om I kender det, men det, er sådan, det kan jeg virkelig ikke lide, seriøst. Hvis det var normalt med mærkelige hårfarver, hvilken vil I så have? Så jeg vil nok faktisk have pink. Altså jeg vil gerne sort hår oppe i toppen, og så har hun sådan nogle pinke og blå og sådan alle mulige farvestriber. Det er sygt flot. Næste spørgsmål. Hvad er jeres yndlingsdrik? Jeg kan virkelig godt lide det der lemonsmag. Så jeg er sådan, hvis jeg bliver spurgt, hvilken sodavand jeg gerne vil have, så vælger jeg altid cola. Så jeg vil nok sige cola. Hvad er jeres yndlingsfarve? Grøn! Ja, Vi elsker grøn, seriøst. Næste spørgsmål er, hvad er jeres yndlingskiks? Tuk. Ja, de er virkelig gode. Det er mine. Jeg kan godt lide tuk, dem med krydderi, fordi der er også dem der uden krydderi, men jeg kan bedst lide dem med krydderi. Det næste, der er nogen, der har spurgt os, er sommer vs vinter. Jeg kan virkelig godt lide begge dele, men jeg kan faktisk bedst lide sommer, hvis jeg skal sige det helt ærligt. Altså, jeg siger begge. Næste spørgsmål er, og det behøver vi næsten ikke rigtig at svare på, grøn vs blå. Grøn! Og den næste, der har spurgt os om noget, det er faktisk en af vores eller mine i hvert fald bedste veninder. Hun har set mine. Ja. Hun har skrevet soft ice eller is. Jeg siger helt klart is, fordi jeg elsker is. Og soft ice, jeg kan godt lide soft ice, men det er nok ikke sådan min yndlings. Det er ikke sådan noget, jeg tænker, ja, nu skal vi have soft ice. Jeg har aldrig nogensinde bestilt sådan en soft ice. Sådan. Det er heller ikke rigtigt. Altså, jeg siger også is, fordi at man kan få alle mulige smage, og man kan også få flødebolle, og man kan også få krymmel på en normal is. Okay, næste spørgsmål, det er, hvad er jeres pinligste minde sammen? Vi har virkelig mange. Ej. Du fortæller et af dem. Der var en gang, faktisk for ikke så lang tid siden, jeg tror det er en uge siden, eller sådan sidste uge, så sad mig og Katrine, og vi havde faktisk fået sådan en engelsk for, hvor vi skulle gå ud, og så skulle vi læse en sang op, men vi sang den så op på sådan mærkelige stemmer. Og så stod vi sådan, og så lige pludselig så stak vores der kom bare sådan en hoved, så sådan, hej. Og så var sådan, I synger godt, piger, vi så sådan, og det var virkelig, vi blev seriøst rød i hovedet. Det var sådan vores matematiklærer. Lige kom der sådan en hoved, sådan, I synger godt. Okay, jeg har også en anden en, og den er rigtig svær at forklare. Vi sad hjemme hos Alberte i hendes sofa på hendes værelse. Ja. Og jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Og så sad jeg, og så for sjov, så ville hun sådan danse foran mig. Og så kom hun til at træde op på sofaen, sådan så at hendes sådan bukser pad ind i mit hoved, sådan, så jeg så var sådan, Og så kom hendes far forbi vinduet, og han stod bare sådan, hvad? Og han bare stod bare sådan, nej, det var slet ikke meningen, og han stod bare sådan, bare rolig, jeg mistænker ikke for noget. Det næste spørgsmål, der er nogen, der har spurgt os om, er, hvad er det bedste ved hinanden? Du er rigtig sjov, og du er sød, og du er bare rigtig sjov at være sammen med. Alt muligt dejligt. Det bedste ved dig, det er nok, du er også meget ubeskrivelig. Altså, jeg synes det er sådan, det jeg godt kan lide ved dig, det er nok, at vi er faktisk meget ens. De fleste, de synes, det er dejligt, hvis man er hinandens modsætning. Men jeg synes sådan, vi kan meget nemt sådan, selvfølgelig kan vi også svært ved at beslutte os, men jeg synes, det er nemmere sådan at være sammen, fordi at man vil lidt det samme, og man er også sådan, hun er den samme sådan min type, altså ikke på den måde type, men vi er sådan den samme type af en art, sådan, og man kan også snakke med dig om alting. Så har vi fået et spørgsmål, det er, hvor gamle er I? Jeg er 12. Jeg er 11, og jeg fylder 12 til næste år. Beskriv hinanden med 3 ord. Til dig. Aha. Du er sjov, ubeskrivelig, fantastisk. Lige præcis dig, ikke? Der har jeg svært ved at beskrive, fordi der er så mange ting. Vi er virkelig mærkeligt, har en virkelig dårlig humor. Så ubeskrivelig og fantastisk og dejlig. Hvad er det bedste minde, I har sammen? Vi har også været i LaLandia. Det er virkelig. De er nok vores bedste minder. Ja. Vi siger LaLandia, det var fordi virkelig, vi har været virkelig godt. Hun roteret ind i en anden mand. Jeg roteret ind i en mand. Så er der en, der har spurgt, har I nogle søsken? Ja, det har vi. Jeg har en lille søster. Jeg har en lillebror. Han hedder Julius. Hvilken telefon har I?
Jeg har en iPhone 5. Og jeg har en iPhone 4S. Har I et kæledyr? Jeg har et kæledyr. Han hedder Anton, og det er en hund. Jeg har en kat, og hun hedder Fie, og faktisk optager vi hjemme hos mig nu, og hun er faktisk udenfor, så... ja, og hun er også bare dejlig, virkelig. Næste spørgsmål er... Hvordan mødtes I? Det var jo nok, da jeg startede. Ja, det har nok bare været sådan, som du har set først, sådan efter et par dage, hvor vi sådan bare måske har snakket mere sammen. Hvis I kunne trylle, så nævn 5 ting, I ville trylle frem, og vi står der her i parentes, at vi skal blive enige. Ej, første ting. Skal vi ikke sige Harry Styles? Ja, Vi vil meget trylle Harry Styles frem. Han er virkelig den bedste kendis ever. vil- Anden ting. Masser af fedtekager. Fedtekager. Vi elsker sådan nogle... Ej, det er fordi, det er sådan noget slik, vi kalder fedtekager. Og den næste ting. Kæmpe stort, lækkert hus. De 2 personer. Altså Og bare masser sådan af gæsteværelser. Pooler, poomer, ja. Helt Virkelig sådan. Så mega sej. Ja. Det kunne Hvis jeg tror godt, jeg vil sådan trylle en killing frem. Sådan. Eller må jeg det for dig? Vi skal jo blive enige. Nej, det må du gerne. Okay. Nynne og My. Ja. De 2 marsvin, Nynne og My. Ja, nu har vi taget jakker på, fordi at, det sagde min mor. Hvem er I fan af? One Direction. Vi elsker dem. Vi har også været til koncert med dem. Ja. Hvad er jeres livret? Det er faktisk rødspætte, durumrulle. Hver gang man skal sige, så glemmer man det altså. Jeg har alt for mange til at kan nævne her. Det er sådan pizza, durumrulle. Jeg har alt for mange, okay? Næste er... Nytår vs jul. Altså, jeg elsker nytår, fordi det er virkelig sjovt at fyre krudt af og alt muligt. Det elsker jeg bare at se på, og de der høje lyde, bang og alt muligt. Men jul, der kan jeg virkelig godt lide. Altså, jeg vælger jul, men jeg elsker virkelig også nytår. Det elsker jeg vælger begge dele. Yndlingsfilm. jeg kan virkelig godt lide den der Maleficent. Jeg kan rigtig godt lide Avatar. Der kommer en 2'er. Den vil jeg vildt gerne se. Har yndlings-YouTuber? Yep. Min yndlings-YouTuber, det er Christine Slot, for jeg synes bare, hun er rigtig sjov. Altså, jeg følger rigtig meget i sådan Julia Sofias videoer. Nå, og den sidste spørgsmål er... Kan I lide at skrive? Jeg kan kun lide at skrive sådan på iPad. Men det var nok det. Det var alt for den her video. Og husk, at I ikke kan kommentere, fordi at det har vi slået fra. Men vi slår det til. Det slår vi til, når vi bliver mere erfarne. Det vil vores forældre også gerne have. Så vi håber, at I stadigvæk vil følge os. Video, og så siger vi pøj pøj, som vi altså plejer. 2, 1. Pøj pøj!